2011 har budt på mange fede filmoplevelser. Der har både været de sjove. What I can tell you is this. This is not Stu's first marriage. There was a whore in Las Vegas a couple of years ago. Time's up. Sit down. De seje. Look, everyone! This is what hatred looks like. This is what it does when it catches hold of you. De overraskende. Og så nogen, der bare har været underlige. J'ai retrouvé le fabricant de la balle que j'ai dans la tête. Et réussite, avec dynamite. J'aimerais bien faire d'une pierre deux coups. Est-ce qu'il y en a qui veulent bien m'aider, s'il vous plaît? Nu er tiden kommet til at afgøre, hvilken filmoplevelse, der har været 2011's bedste. Laserdisken 2011 er den mest prestigefyldte pris, der findes, fordi den er filmsamlernes pris. En pris, der gives til filmkendere af filmkendere. Og de nominerede til prisen, som er indstillet af Laserdiskens brugere, er Melancholica, Lars von Trier. The Tree of Life, Terrence Malick. The Skin I Live In, Pedro Almodóvar. Laserdisken 2011 starter mandag den 23. januar og varer i 5 dage indtil lørdag den 28. januar, hvor vinderen kåres i biffen i Nordkraft. Gå ind på Facebook og tilmeld dig gruppen Laserdisken 2011. Så kan du være med til at bestemme, hvilken film, der løber afsted med Laserdiskens pris. Så altså husk Laserdisken 2011, den mest prestigefyldte pris, der findes. Det er din og min pris. Det er filmsamlernes pris.